Hjertelig velkommen til denne særlige DVD-udgave af Hvem vil være millionær? Hjertelig velkommen til denne særlige DVD-udgave af Hvem vil være millionær? Her kan du trygt sidde hjemme i din sofa og spille spillet ved at bruge din fjernbetjening. Men ellers sker der det samme, som der gør, når det bliver spillet i fjernsynet. Der er 15 spørgsmål og 3 livliner op til millionen. Her er den dog bare virtuel. Men hvis du er klar, så siger jeg pøj pøj og lad os spille. Så går vi i gang. Første trin på stigen er spørgsmålet til 1.000 kroner. Selvfølgelig er det. Svaret er rigtigt. Og her kommer spørgsmålet til 2.000 kroner. Godt valg. Det er det rigtige svar. Og så kommer spørgsmålet til 3.000 kroner. Fuldstændig rigtigt. Godt klaret. Det går derudad. Her kommer spørgsmålet til 4.000 kroner. Fuldstændig rigtigt. Godt klaret. Hvis du svarer rigtigt på det næste spørgsmål, er du sikker på at gå herfra med 5.000 kroner. Det er det helt rigtige svar. Hvis du svarer rigtigt på det næste spørgsmål, så har du 8.000 kroner. Det er rigtigt. Her kommer spørgsmålet til 12.000 kroner. Det er rigtigt. Faldet fra det, du vinder, til det, du taber, bliver større og større. Her kommer spørgsmålet til 20.000 kroner. Det er rigtigt. Her kommer spørgsmål nummer 9, der er 32.000 kroner værd. Godt valg. Det er det rigtige svar. Der er 6 spørgsmål op til millionen. Det 6. sidste spørgsmål er 50.000 kroner værd. Selvfølgelig er det. Svaret er rigtigt. Her kommer spørgsmål nummer 11. Der er 5 spørgsmål tilbage. Det her spørgsmål er 75.000 kroner værd. Indtil nu er det gået godt. Det gør det også denne gang. Du har valgt det rigtige svar. Nu skal jeg bede om at være helt stille i stuen, for nu begynder det at handle om seriøst mange penge. Her kommer spørgsmålet til 125.000 kroner. Det er det rigtige svar. Og strålende 125.000, men hvis du er op til millionen, skal du svare på 3 spørgsmål mere. Det første af dem kommer her. Det er 250.000 kroner værd.
Det er rigtigt. Her kommer spørgsmålet til 500.000 kroner. Godt valg. Det er det rigtige svar. Det er fantastisk det her. Det er meget nervepirrende og meget imponerende. Du er nu kun et spørgsmål fra millionen. Så her kommer det. Det sidste spørgsmål, der er 1 million kroner værd. Det er rigtigt. Fantastisk, du svarede rigtigt på alle 15 spørgsmål. Du kan nu kalde dig selv for virtuel millionær. Tillykke med det, og måske skulle du overveje at melde dig til det rigtige program, så du måske kunne vinde en rigtig million kroner. Men i hvert fald har du vundet den her virtuelle million. Tillykke med det. Godt spillet.